Der var en gang, men det er længe siden, i gamle Dannevang. Jeg husker tiden, en ung student, med taske og med mappe, og han gik rundt og studerede botanik, nik, botanik. Ude i Charlottenlund, nik, botanik, i Charlottenlund. I huset, hvor han boede, der var en yndig kone, og denne lille strik, hun kunne lide at jone, så de gik tur, når manden ej var hjemme, og de gik rundt og studerede botanik, nik, botanik, ude i Charlottenlund, nik, botanik, i Charlottenlund. De lavede sig, hvor buskene var tættest, men pludselig der var en lyd af gren, der knækkes. Se, det var konens mand. Studenten var i knibe, men konen var i sen. Hun sagde, studerer botanik, studerer nik, botanik, ude i Charlottenlund, nik, botanik, i Charlottenlund. Da manden han kom hjem, han kløede sig bag øret og tænkte, den er slem, min kone er forføret. Så slog han sig for panden og sagde, fy for fanden, nu ved jeg, hvad det var min kone fik, for hun fik nik, botanik, ude i Charlottenlund, nik, botanik, i Charlottenlund. Ja.